Så starter vi lige herovre sammen med Jens. Tak. For 15 år siden boede der kun ganske få thailandske kvinder i Nordjylland. Nu bor der mere end 550. De fleste af dem er kommet for at gifte sig med en dansk mand. En af dem, det er Mong Nielsen, som er gift med John Nielsen. Velkommen til jer begge to. Ja, tak. Tak for at komme. John, kan man sige noget om, altså, hvad er der specielt ved Nordjylland, som gør det tiltrækkende for thailandske kvinder at komme dertil? Oh, ja. Udover til lækre mænd, jo, selvfølgelig. Ja, jamen, det er vi jo. Men jeg vil sige, altså, at der er jo en del mænd, som der aften selvfølgelig har et dansk forhold, og selvfølgelig har gift nogle gange, er de så uheldige at komme ud med skilsmisse og sådan nogle ting, så, jamen, så er der ligesom, så knækker tråden jo der. Og så er, altså i vores tilfælde, der er det igennem en moster, der hedder Somai Molbæk. Og jeg har lært, mange at kende igennem. Og hun har været her i mange år. Og jamen, så må man ligesom prøve den vejen. Jeg kender selvfølgelig også nogle andre thai-dansk familie. Og det går rigtig godt, ikke også? Så prøver man jo sådan en vej. Og de er jo meget anderledes, og de er utroligt kønne, ikke også? Så det er sådan nogle ting. Og det skal vi tale meget mere om. Ja. Jeg vil gerne, at vi starter med at se et lille klip fra den dokumentarudsendelse, som kommer på Danmarks Radio i aften, hvor I også er med. Det første klip, vi lige skal se, det er faktisk vel stort set første gang, I møder hinanden, hvor du, John, er taget til Thailand. Hun er selvfølgelig generet, men bare blikket, det var nok, og det her lille knus, ikke også? Selvfølgelig, vi vil jo have nogle sprogvanskeligheder, det er klart, men jeg har en thai-dansk ordbog med. Det var ligesom, det var ligesom naturligt for os. Guldshop. Mang. Hvor skal du hen? Ah. Og så tænker folk nok, jamen giftes, fordi de kender hinanden i en uge. Men altså, jeg har kun 3 uger. Kun 3 uger var du i Thailand, ja. Og ja. I blev gift efter en uge. Hvorfor skulle det gå så stærkt? Der er langt til Thailand. Der er 6.000 kilometer. Og jeg havde som sagt kun de 3 uger der. Jamen, hvis det er sådan, du ikke, du tager det bare som et ferieophold. Lærer hende at kende. Du tager selvfølgelig hjem efter de 3 uger der. Så skal du derned igen, fordi du skal giftes med hende. Du skal søge besøgsvisum til hende. Og så er det ret smart, man har papirerne det hele med, og man kan få overstå det hele på én gang. Mm. Og det kører for os dengang, der. Så det. Og I havde skrevet lidt breve sammen inden. Ja. Du på thai, og du på dansk, og så var det blevet oversat for din moster. Og du havde også set nogle billeder af John. Men da du så John første gang, da du så ham i Thailand, hvad tænkte du så? Jeg tænker, han er pæn nok. Det synes jeg er pænt nok. Det er pænt nok. Ja. Det er, fordi jeg vil gerne komme til Danmark. Ja. Give til Danmark. Fordi jeg vil gerne møde dig igen på mig. Ja. Du vil gerne have nogen, der hjælper dig? Ja. Jeg stoler 100%. Stoler min moster. Fordi hun er det samme som mor. Så fordi din moster havde sagt god for John, så var du ikke i tvivl? Ja. Er det rigtigt? Ja. Var du aldrig i tvivl om, at det var en god idé? Det er en god idé. Du var sikker på, at det var en god idé? Ja, jeg er sikker. Hvor meget vidste du om Danmark? Hvad kendte du til Danmark? Hvad er det, kæmpe? Jamen, hvor meget du kendte til Danmark? Kendte. Du ved godt, at Somai, hun har fortalt dig hver gang om Danmark og hvordan. Så mig, hun fortæller, min moster, hun fortæller. Arbejde, jeg tænker, at jeg var her i Danmark. Fordi moster, hun fortæller mig, det, fordi gift til den mand, den mand ikke så mange penge. Kun på arbejde, der hjælper. Fordi du vil gerne have få penge, du arbejder. Du finder arbejde på siden af hjælpe ham. Fordi, så du skulle finde et arbejde? Ja. For at hjælpe din mand? Ja, rigtigt. Okay. John, hvordan turde du overhovedet gifte med en kvinde, som du har kendt i hvad, en uge?
Jeg stod 100% på hendes familie. Og det blev man nødt til at gøre. Fordi jeg havde snakket med nogle andre nogen, inden jeg lærte familien at kende. Hvordan skal jeg gribe det her an? Jeg vil gerne gå den vej. For jeg havde tænkt med mig selv, skal jeg tage en tur til Thailand? Det kan du sagtens gøre. Og du kan godt tage til Pattaya og sådan noget. Der hænger de jo. Det er bare som at gå ind på en restaurant og få en glas, så er de der, ikke også? De vil jo gerne være sammen med en falang, som de kalder for, ikke også? Men så nogle andre familie, de hjalp mig med at komme til at lære en familie at kende. Og den familie, den stolede jeg så meget på. Og det er dem, der har hjulpet med brev, og Niels Molbæk har været behjælpen med papir igennem systemet, Udlændingsstyrelsen og sådan ting. Mm. Så det er derfor. Ja. Vi skal lige se et klip mere fra udsendelsen, som er mere... Det er, hvordan de thailandske kvinder taler om at være her i Danmark. Ja, det kommer her. Og hende vi så lige her, det er jo så din moster, Sumai, ja, som har hjulpet mange med at komme til Danmark og til Nordjylland. Ja. Lige i det her klip, der siger du, at det er ligesom at få en skat at komme til Danmark. Hvordan skal det forstås? Hvordan skal det forstås? Du siger, det er ligesom, du får en skat. Skat, det siger til dig. Ja, det siger du på filmen. Det er en gave næsten at få at komme til Danmark. En skat er det samme som en gave. Nej. Det er samme som du får en skat, du får en god mand. Er det er god mand. Du mener med skat. Det er. Ja. Det er god mand med skat. Ja, rigtigt. Men hvordan har du det med at blive omtalt som en skat? Det er dejligt, for det altså hører jeg hver et dag. Gode? Det hører jeg hver dag. Så det har jeg virkelig dejligt med. Det har jeg altid savnet i mit liv. Jeg har været gift nogle gange. Været uheldig. Og jeg har altid savnet, for jeg er en meget varm person. Jeg har altid savnet, når du giver mig af dig selv, så får man kærlighed tilbage. Et dansk ægteskab, den har jeg mange gange med. Det er godt lige fra starten, ja. Men så det, ligesom det går ret hurtigt, så bliver det skruet ned for det varme vand. Det bliver køligere og køligere. Mm. Det synes jeg, hvorfor skal man ikke leve og have det godt? Og hvorfor skal det være så kedeligt? Og det er anderledes nu her? Det er det anderledes, det kan jeg love for. Det mange andre thailænder siger, at hendes mand skat. Ja. Rigtigt? Ja, og jeg kalder det op for tilak. Ja. Tilak, det betyder skat på thai. Hvornår blev I forelsket i hinanden? Jamen, jeg gjorde det med det samme jo. Selvom det lyder nok lidt forkert. Men det er nok også fordi, man er så varm person, som man er. Ikke? Mm. Hvornår blev du forelsket i John? Nå. Hvad det, jeg skal gøre? Hvornår du blev forelsket i mig? Jeg skal hele tiden. Hvornår du blev forelsket i mig? Var første gang, du så mig på billedet, eller hvad? Jeg hentede ham i Lufthavn. Ja. Og så blev du forelsket? Ja. Han er det samme som civile, altid det samme som først. Vi skal lige se et klip fra dokumentarfilmen, som kommer i aften igen. Og det er, en anden dansk mand, der hedder Kjeld, som nu er gift med din søster. Ja, ja. Men her er de ikke blevet gift endnu, men er på besøg hos dine forældre, eller hos Kjelds forældre, for lige at finde ud af, hvordan det praktiske hænger sammen. Ja. Lad os prøve at se her. Når hun kommer til Danmark på opholdstilladelse, så kan du få hendes fradrag derfra. Den ryger lige op på dig, fordi den kunne ikke bruge selv. Det er dobbelt op. De er ikke dyre, du ved hvad, de er ikke dyre i drift, hvis man kan sige på den måde. Det du kan få ud af en kylling, hvor mange. Hun har aldrig nogensinde fået en krone, der hjælper det offentlige. Jeg er så flittig. John, er det her en, er de her ægteskaber, er det en praktisk ordning, eller er det ægte kærlighed? Jeg vil sige, det er ægte kærlighed for manden. Men det er mere en praktisk ordning, men selvfølgelig også forbundet med kærlighed over for kvinden. Fordi
det der med at komme herop til et velfungerende land, som nu det her det er, det er helt anderledes dernede. Der er jo ikke noget offentlig støtte på nogen måde, hvis du går arbejdsløs, du er helt nede jo, hvis du ikke har en forretning eller nogen ting. Men det at komme herop og finde en god mand, så kommer kærligheden meget hurtigt, og så med arbejde og sproget og sådan nogle ting, så er de meget flittige til at arbejde og sådan nogle ting. Men det er nok fra starten af, er det nok ligesom, altså med, som du nævnte, anderledes med at komme herop, ligesom ikke lige for kærlighed fra først. Mm. Her til sidst, Mong, bliver I boende i Danmark resten af livet? Eller flytter I tilbage til Thailand på et tidspunkt? Ja, jeg tror nu, det er på senere, eller hvad? Jeg tror, jeg kom i Thailand i sommer. Det er hver år. Hver år tager jeg en tur til. Men I bliver boende i Danmark indtil? Ja, en gang hver år kommer der ned, ikke også? Fordi jeg elsker Danmark, det er samme min land. Ja. Mm. Vi har et hus dernede, vi har bygget nu her, ikke også? Det er godt det. Vi har det er meget godt det. En gang om året, vi tager det ned på rejse, men hele tiden kan vi jo ikke. Mm. Fordi så skulle, det kan du jo ikke, så mister du jo Danmark. Det vil vi jo ikke gøre. Mm. Jeg vil sige tillykke med, at I har fundet hinanden, og jeres ægteskab og andre af de nordiske og thailandske ægteskaber kan du se i dokumentarfilmen kl. 20 her i aften på DR1. Tak for besøget. Tak for at komme.